vil jeg helt klart anbefale at få det sagt, fordi det nær hverdagen bliver meget nemmere af det. Et rum, hvor man kunne fortælle nogle ting, uden at det kom videre, også uden at ens mor eller far fik at vide, hvad det var, man havde snakket om. Jeg har ikke rigtig snakket med nogen om, hvordan jeg havde det, så derfor har jeg bare gået og gemt det lidt væk. Ditte på 15 har en mor med en psykisk sygdom, og Sebastian på 13 har en far, der også har en psykisk sygdom. Hverdagslivet er anderledes for dem end for andre børn. Det er faktisk sygdommen, der har stået i vejen for, at hun kunne give mig den barndom, som hun gerne ville have givet mig. Fordi at jeg ved jo godt, at min mor hun elsker mig, at hun vil gøre alt for mig. Så ligesom det der med at kunne skille det og sige, okay, det er sygdommens skyld, det er ikke min mors skyld. Ligesom influenza kan flet smitte, så kunne jeg godt være bange for, at psykisk sygdom smittede. Og efter jeg har lært, at det ikke gør det, jamen, så er jeg meget mere omkring min far. Fordi jeg er kun en selv, der tror, at man har fået det dårligt. For man, det er ikke noget, der smitter. Det vil aldrig komme til. Fordi de ikke kan dele det her, det de går med i forhold til forældrens sygdom med nogen. Det gør også, de føler sig anderledes, fordi at de tit har nogle andre oplevelser end deres kammerater. Men hvad vil det så sige at have en psykisk sygdom, hvor man er manisk i nogle perioder og depressiv i andre? Min far har haft mani, og det var også noget med, troede man havde penge til noget, som man ikke havde. Og ja, jeg vidste ikke noget om det, for jeg er ret gammel, og har aldrig hørt om det før. Hvis han lovede, at vi skulle en tur til Tyskland, eller hvis han lovede, at vi skulle til København, eller på en eller anden tur sammen. Jeg var bange for, at han ikke ville overholde den. Jeg har en frygtelig tendens til at bruge penge, når jeg er manisk. Og den anden del af det er jo depressiv. Og det er den, Sebastian han kender mest til. Det er så desværre også den værste af dem, når jeg lukker mig ind. Jeg har ingen overskud overhovedet. Altså, jeg ligger og kigger på min sofa hele aften, eller hele dagen. Og prøver at skulle flytte den der tast, der står over i hjørnet, men jeg får den ikke flyttet. Jeg gider ikke nogen mennesker. Man er bare nede, og man lukker sig selv ind. Man ligger begravet under dynen, og Hvordan bliver Ditte og Sebastian påvirket af, at deres forældre har en psykisk sygdom? Jeg har været meget alene, da min mor hun har sovet meget. Da jeg begyndte i skole, så kom jeg sådan tit for sent i skole, fordi min mor hun sådan sov og ikke rigtig kunne komme op om morgenen, så kom jeg jo heller ikke rigtig op. Da jeg var yngre, så når jeg kom hjem fra skole, så lå min mor sov. Og hvis jeg skulle have aftensmad, så kunne jeg stå og hive i hende i 10 minutter, fordi at hun ville ikke rigtig stå op og lave mad, og så når hun endelig stod op, så lavede hun lige en omgang hurtig pasta på 5 minutter, og så gik hun i seng igen. Og også bare de små ting i hverdagen, at man lige, når man kommer hjem fra skole, man stiller gummistøvlerne midt i gangen og smider sit overtøj og sin taske og går ind på værelset og giver sig til at lege med dukker, eller hvad man nu gør. Det kunne jeg ikke rigtig derhjemme, fordi så blev min mor bare ked af det, så syntes hun, det var uoverskueligt, og hun kunne ikke finde ud af bare lige at tage de her gummistøvler og sætte dem på plads. I perioder, hvor det er rigtig svært, hvor forældrene har det rigtig svært, eller ligger meget på sofaen, eller bliver vred over små ting, så gør det, at børnene kan blive mere ansvarlige og lidt voksne, kan man sige. At de kommer til at tage over nogle ting. Hvis mor ikke kan lave mad i perioden, så bliver det måske dem, der kommer til at lave mad, eller have et lidt større ansvar for deres små søskende. Ved hjælp af medicin kan mennesker med en psykisk sygdom få mulighed for at leve et almindeligt hverdagsliv. Når man er syg, så får man medicin for at være at man ikke bliver syg. Så man nogle gange så er man rask ligesom alle mulige andre, og det betyder ingenting, at man egentlig har psykisk sygdom. Man kan ikke blive kureret for det, men man kan holde niveauet på 0, hvis man kalder det. Og nogle gange så har man det dårligt og bliver indlagt og er syg, og andre gange der er man rask ligesom alle andre. Det er jo en psykisk sygdom, man har, og man har den måske resten af livet. Men man kan også godt komme ud af det igen. For eksempel min mor, hun havde det dårligt, da jeg var lille. Men nu der har hun det faktisk rigtig, rigtig godt, og hun får medicin. Og hun har det rigtig godt nu. Så man kan også godt være psykisk syg, uden at man kan se det på personen. Men kan man have et arbejde, når man har en psykisk sygdom? Min far, han er for arbejde, og har det helt fint med det. Hvis der så går en dag, hvor han ikke har det knap så godt, jamen, så har han
fået det sådan på arbejde, at han kan bare blive med at komme. Så skal han bare lige ringe med afbud, ligesom hvis vi ikke kan komme i skolen. Og derfor kan man sagtens tage et arbejde, så man er syg. Nu har hun jo fået det bedre. Hun har fået et arbejde, som hun er rigtig, rigtig glad for. Og hun går til keramik, og hun er ved at lære spansk, og hun har nogle veninder, og hun har det rigtig, rigtig godt.